Det er ikke 77, det er 72. Kæmpe idiot. Og et demo, det er fucking folket. 2. Kritik. Må jeg gerne være kristen i mit land? Må jeg gerne være kristen i det her land her? Må jeg gerne ytre mig? Aarhus, det er en fantastisk, vidunderlig sommerdag, og byen summer liv. Jeg hedder Mike Bachmann. Jeg er herude fra en evangelisk frikirke, og jeg vil tale om bekymring. Vi mennesker, vi har ofte så mange bekymringer. Vi bekymrer os om klimaet, og vi bekymrer os om vores pengepung. Vi bekymrer os om det hele nu skal gå, krigen i Ukraine, Palæstina osv. Men mit forbillede, min Gud, siger, bekymr jer, I skal ikke bekymre jer. For selv fuglene, de arbejder, ikke? Men Gud han sørger for dem. Selv naturen har sin gang, og Gud sender regn fra himlen og giver frodige årstider, og Gud giver sol, så tingene kan spire, og så der kan være en fotosyntese. Og det hele, der har en cyklus. Det hele, det er Guds copyright. Det hele, det er Guds skaberværk, så han sørger for det. Så mit budskab til dig, det er i dag, lad være med at være bekymret, hvis du stoler på Gud. For Gud, han er din skaber, han har givet dig en sjæl, og den sjæl er skabt til at tilbede ham. Den sjæl er skabt til at leve for ham. Så du, Gud, han ønsker, at Gud er kærlighed, og han øser af sin kærlighed, når man lærer Jesus at kende. Og Gud, han ønsker, at vi elsker ham af hele vores hjerte, hele vores sind, hele vores sjæl og vores næste som os selv. Ser du er skabt i Guds billede, men du har et problem, du har vendt Gud ryggen. Du har slået i følge med Satan og ikke Jesus, så derfor har du brug for frelse. Du har brug for et nyt hjerte, du har brug for at leve for Gud. Du har brug for at vende om til din skaber, vende om til Gud, som har givet dig en sjæl, Gud, som giver dig mad på bordet hver dag, Gud, som har givet dig en dejlig familie, Gud, som har givet dig en sommer, du kan nyde. Alt er Guds gode gaver. Men her i Danmark, der har vi en tendens til at ignorere Gud, og vi bliver meget provokeret over, at vi bliver provokeret over, at det ikke har videnskabelig grund. Altså at mange de sætter deres lid til videnskab, men det er ikke fordi, at vi kristne vi egentlig benægter videnskab. Nej, videnskab viser, at der er intelligent design. DNA viser, at det blev skabt, altså at menneskets kromosomer og så videre blev skabt. Selv vores øjne, der har millioner af nerveceller, som fungerer som et slags kamera, som kan zoome ind og ud, er et aftryk af en skaber, som har været intelligent, eller som har skabt alting intelligent. Så du ved godt dybest set, at Gud eksisterer, men der står i Bibelen, at du undertrykker sandheden med en uretfærdig livsstil. Du fornægter, at Gud har skabt dig. Du fornægter, at Gud har skabt dig med en mening til at tilbede ham. Men du er væk fra Gud, men du har brug for at komme tilbage til Gud i dag. Så derfor står jeg her i dag. Så derfor så giver jeg jer et valg. Jeg stiller jer på valg og siger, Gud har skabt jer, han har sendt en søn, Jesus Kristus, for at leve det perfekte liv for os, for dig. Og han led, døde og opstod på tredje dagen i dit sted, for du har en dom over hovedet. Gud, han er vred over, at du ikke tilbeder ham. Gud er vred over, at du ikke ærer og takker Gud for livet, for mad, og du ikke altid er god mod de næste. Det kan være, at du har løjet eller skjoldet. Det kan være, at du er utro mod de næste. Det kan være, at du ikke har æret din mor og far. Adlydt dem som barn. Og det gør os til syndere. Synd er ikke blot noget, vi gør i handling. Synd er, hvad der kommer ud i vores tænkning. Hvis vi tænker onde ord, eller hvis vi tænker onde tanker om vores næste,
og har had i hjertet, så er vi syndere af natur. Ser I de første mennesker, de vendte Gud ryggen, og det oprør har vi alle sammen arvet. Det har vi arvet alle sammen. Det er derfor, man kalder det for arvesynden. Ser du, vi efter syndefaldet, efter at de første mennesker vendte Gud ryggen, så blev Satan den rette aftager. Og Satan på hebraisk betyder modstander. Og når vi er slået i følge med Guds modstandere, så er vi modstandere af Gud, vi er fjender af Gud. Og nu har vi brug for fred med Gud, og Jesus skabte fred for os med Gud. Jeg har ret til at udtrykke mig ifølge grundloven, så jeg behøver ikke at holde min mund. Alle har ret til at udtrykke sig i tanke og på skrift og i tale, og det er jeg meget glad for. Vi bor i et dejligt land, hvor man får lov til at udtrykke sig. I Nordkorea, der bliver man fængslet for at udtrykke sig, som jeg gør. I Nordkorea, der bliver man fængslet som kristen. Man kommer i arbejdslejre. Man bliver slået, man bliver tortureret. Men hvorfor? Hvorfor er der den her undertrykkelse af kristendommen i land eller i forskellige lande? For eksempel Saudi-Arabien, hvis du bare har en bibel, hvis du bare importerer en bibel, så kan du få fængselsstraf, du kan få en kæmpe bøde, du kan blive udvist fra landet. Men jeg ved, her i Danmark, der har vi jo religionsfrihed, så hvis muslimer de kommer ind i det her land med deres koran og så videre, så må de gerne det. Og det udtrykker jo egentlig, at vi har en masse rettigheder her i Danmark, som er fantastiske, og som vi kan give Gud ære for. Det er, hvor man er mest velsignet i hele verden. Det er faktisk i de lande, hvor at kristendommen har præget civilisationen mest. Og det er, hvor kristendommen har præget kulturen mest. Og det er, hvor kristendommen har præget demokratiet mest. Der er der mest velsignelse. Der er der en forståelse for menneskets værdi. Der er der en forståelse for menneskets, ja, vi anerkender det hele menneske. Men der har også været et opbrud. De seneste 100 år har der været et opbrud. Så vi vender os mere og mere fra Gud. Vi efter det her med darwinisme og evolutionsteori, som blot er en teori, efter at uddannelsesinstitutioner og skoler har sagt, at vi ikke længere må forkynde, lærerne ikke længere må forkynde kristendommen i skoler og på universiteter, så er der kommet et større skred rent moralsk i vores samfund. Lovløsheden har taget overhånd. Må Gud velsigne dig, jeg elsker dig, jeg beder for din familie, jeg vil bede for, at Gud må møde dig i kærlighed. Jeg elsker dig. Må jeg gerne lige se din optræden. Hvad hedder du? Jeg hedder Mike. Hvor er dine ting til at optræde offentligt? Aha. Den forstår jeg. Undskyld, så er du en kæmpe idiot. Nej, vis lige, hvor din fucking offentlige optrædelses ting er. Når jeg taler med mennesker, så tiltaler jeg tiltaler dem med respekt, fordi når man skal have en dialog, så siger man ikke onde ord eller grimme ord til hinanden. Der er jo børn her til stede, så skal vi ikke holde en god tone. I et demokrati, så kan vi tage en dialog. Demokrati! Fuck dig! Demokrati! Du kan engang fucking... Okay, kom lige med den. Mikrofonen til mig. Tak. Jeg holder mikrofonen, sådan er regler. Fint. Hvad er demokrati? Her jævnfører regler. Nævn mig demokrati. Demokrati er baseret på grundloven. Nej!
Det er den. Vi kan tale sammen. Demokrati. Vi behøver ikke at hisse os op. Vi kan have en civiliseret dialog, når vi bruger demokrati. Er det ikke rigtigt? Jeg må gerne ytre mig i tale. Jeg må ytre mig på skrift. Ytringsfrihed, paragraf 77. Det er ikke 77, det er 72. En kæmpe idiot. Og et demo, det er fucking folket. 2. Må jeg gerne være kristen i mit land? Må jeg gerne være kristen i det her land her? Må jeg gerne ytre mig? Ja. Og læg. Gud velsigne dig, jeg holder af dig, selvom at du... endnu en gang, men du kan ikke fremvise, at du faktisk får lov til det. Hey, dem der styrer. Den der fucking fanatiker der. Må jeg gerne bede for jer? Må jeg gerne bede for jer? Undskyld, jeg har helt ret. Her Gud, jeg beder for de her to her. Jeg beder for, at du må forvandle deres hjerter. Jeg beder for, at du må møde dem i kærlighed. Tak Gud, at du er en god Gud, som elsker både venner og fjender. Tak Gud, at du er hellig, og du ønsker, at de her to, de vender om. Jeg velsigner den mand. Jesus han lærte, at vi skal elske venner og fjender. Vi skal tale med respekt. Vi skal tale med værdighed. Fordi at Gud har også skabt deres sjæle. Gud ønsker at møde dem i kærlighed. Det betyder ikke, at man skal være en dørmåtte. Man må gerne forsvare sig selv. Og det er det, jeg gjorde her. Jeg fortalte det ifølge grundloven, ifølge vores demokrati, har jeg ret til at ytre mig i tale. Og det er det, jeg gør. Og jeg lader mig ikke skræmme. Bibelen siger, at lad jeg ikke skræmme over dem, som kalder jer ting. Lad jeg ikke skræmme over dem, som siger alt muligt ondt om jer. Nej, vi skal tage vores kors op. Det betyder, at vi skal bære den forsmedelse, som Jesus også bar på. Hvis verden hader jer, sagde Jesus, hvis den hadede mig, så hader den også jer. Og det er helt okay. Det er helt okay. Det er ikke mit tab, eller det er hans tab. Ham, der talte eller kaldte mig for alt muligt. Det vil jeg ikke engang sige her i offentligheden, hvad han kaldte mig. Men det er også okay. Det er helt okay. Det er en del af at være kristen, at blive kaldt alt muligt. Men vi skal elske dem. Vi skal endda give vores fjender mad og drikke. Så Gud har en høj standard. Gud ønsker, at kristne skal være fredens mennesker, skal være kærlighedens mennesker. Ikke dørmåtter. Vi vil gerne forsvare os selv. Men det er godt lige at få en samtale her, og blive skærpet lidt i sin tro. Så tro flytter bjerge. Hvis man ikke har nogen tro, så kan man heller ikke være åndelig glad. For tro, det skaber glæde, og glæde skaber energi. Halleluja. Det er så dejligt at få Guds glæde og energi. For der står, at Herrens glæde er jeres styrke. Så når Gud tilfører glæde til mig, så får jeg ny energi. Halleluja. Hvor er Gud god. Jeg står ikke her for at hæve mig selv. Jeg står ikke her for, at jeg er noget specielt. Jeg kommer ikke i himlen, fordi jeg er prædikant. Nej, kun gennem Jesus Kristus, som led, døde og opstod på tredje dagen for mig, så kan jeg komme ind i himlen. Halleluja. Gud er fantastisk. Og Gud kalder også på dit hjerte i dag. Gud ønsker, at du får en relation, en levende relation med ham gennem navnet Jesus. Fordi der er intet navn under himlen, hvorved vi kan blive frelst. Der er kun navnet Jesus. Gud han sendte ikke Mohammed eller Buddha, eller Gud har ikke sendt alle de her. Gud har sendt en, og han hed Jesus Kristus. Jesus betyder Jave frelser. Og navnet Jave, det er, han er jødernes Gud, men også hele verdens Gud. Ser Gud, han lavede en pagt med Abraham. Og hele Abrahams slægt skulle velsignes. Først gennem jøderne, og derefter ud til alle folkeslag.
Og Abraham fik en søn i en høj alder. Han hed Isak, men han fik også Ismael. Men det var altså gennem Isaks slægt, Jakobs slægt, og så for enden af den slægt Jesus, som blev velsignet, hvor igennem vi skulle velsignes. De første mennesker, Adam, blandt andet Adam, overtrådte Guds lov og lyttede til slangen. Gennem hans ulydighed har vi alle sammen arvet ulydighed. Men gennem den sidste Adams, altså Jesu lydighed, at han levede det perfekte liv for du og jeg, at han altid elskede af et godt hjerte, at han altid adlød sin far i himlen. Gennem ham kan vi få et evigt liv. Så Guds frelsesplan. Jesus er frelser fra Guds dom i dag. Så når du hører mig formidle Guds ord i dag, så kan du få evigt liv. Tro i Jesus og kom i himlen. Fornægt Jesus og kom i helvede. Og det er ikke rart at høre, men din bedste ven fortæller dig mest af sandheden. Husk det, din bedste ven fortæller dig mest af sandheden. Din bedste ven fortæller dig mest af sandheden. Hvis jeg kan give dig et eksempel. Hvis en blind mand var på vej ud over en skrænt, og du ikke råbte op, stop, ellers så var du dø. Hvis den mand ikke sagde stop, så var han ubarmhjertig. Men hvis han sagde stop, så var han barmhjertig. Så det jeg gør, det er et udtryk for Guds barmhjertighed til dig. Han ønsker at kalde dig tilbage til meningen med livet. Gud ønsker, at du vender om, så du må tjene ham, der har skabt dig, nemlig Gud, Fader og Søn og Helligånd. Gud er en, men 3 personer. Det er et mysterium, men vi må tro det. Faderen sender sin enbårne søn til den her verden. Og efter at sønnen er opstået, efter han opstod på 3. dagen, fordi han beviste nemlig, at han er Gud, efter han opstod, og der var nemlig 500 vidner, 500 jøder, der så ham opstå. De talte med ham, de spiste med ham, de så ham. Efter at Jesus han opstod, der for han til himmels, og han sidder nu ved faderens højre hånd, og skal komme tilbage for at dømme levende og døde. Så Jesus han skal komme igen. Jesus han kommer igen, og det er en virkelighed. Det er ikke bare science fiction det her. Hvorfor kommer Jesus igen? Jo, fordi den her verden den er ond, og den har en besøgelsesdag, den har en udløbsdato. Verden er ond, vi alle er syndere. Det onde kommer fra hjertedag, og derfor har vi brug for et forvandlet hjerte. Vi er født i synd, men vi har brug for at blive født på ny ved Guds ånd. Vi har brug for, at der sker et mirakel i vores hjerte. Og gennem den her formidling, så kan der ske et mirakel i dit hjerte. For evangeliet er Guds kraft til frelse. For enhver, som tror, evangelium betyder gode nyheder, eller et glædesbudskab. Du kan være glad i dag, for at Gud han elsker dig, og han har sendt en frelser, som du kan komme til tro på, og hvorved du kan få evigt liv. Jesus Kristus, han er vejen og sandheden og livet til Gud. Der er ikke evigt liv i navnet Mohammed. Der er ikke evigt liv i navnet Buddha. Der er ikke evigt liv i navnet Hare Krishna. Der er kun det evige liv i troen på Jesus. Se, Jesus han var altid barmhjertig. Han var der altid for de fattige og de udstødte. Han sagde til en ægteskabsbryder til en, der har sex uden for ægteskabet, heller ikke dig fordømmer jeg. Men han sagde, gå nu og synd, for nu er jeg ikke mere. Altså, jeg er ikke vantro. Sæt nu din lid til mig, at jeg kan tilgive dig. Det er det, at Jesus sagde. Gud han er god. Han ønsker, at vi får en relation med ham, som har skabt os. Nemlig ham selv. Jesus han var også retfærdig, så han løftede en pegefinger, når de her religiøse hyklere på den tid, altså dem, der så ned på andre, og dem, som
Dem, som troede, at de var retfærdige gennem alle deres almisser og fast og alt det der. De stolede på sig selv. Det er dem, som Jesus satte på plads. Farisæerne, det var sådan nogle højreligiøse nogen. Det var nogen, der så ned på andre og talte ned om andre. Men dem satte Jesus på plads, fordi han var retfærdig. Og så sagde han, nej, de retfærdige skal leve af tro. De retfærdige skal leve af tro. Så det er ikke tro på vores egen gerninger, men tro på, at der kun er én, der er god. Der var engang en ung mand, der kastede sig ned for Jesus og sagde, hey Jesus, hvad skal jeg gøre for at arve evigt liv? Og Jesus siger, du må ikke stjæle, du må ikke lyve, du skal ikke blande af din mor og far osv. Og det troede han havde holdt, det unge mand, men det havde han ikke. Han var selvretfærdig. Men jeg proklamerer i dag, at kun gennem troen på Jesus, som holdt loven, kan vi blive betragtet som retfærdige. Se, den retfærdige skal leve af tro, og troen kommer ved, at du hører Kristi ord, ved at du hører sandheden om Jesus, ved at du hører formidlingen om, hvem Jesus er. Uden jeg stod her, uden jeg formidlede, så var det heller ikke muligt for Gud at skabe troen i dit hjerte. Han kan godt drage dig til nogen. Han kan godt drage dig til at læse om Guds ord. Men gennem formidlingen af Guds ord, kan du komme til tro. Kan der komme ild i dit hjerte. Kan der komme lys i dine øjne. Ser du kun, Gud kan give dig et forvandlet hjerte. Og han ønsker at forvandle dig, så du bliver et kærligt menneske, der lægger dit liv ned i uselviskhed over for andre mennesker omkring dig. Ser du, Gud han ønsker at give dig glæde. Han ønsker at fylde dig med en glæde, som du ikke kender. Også en glæde, som holder selv når livet stormer. Selv når bankkontoen er tømt. Selv når du bliver syg. Selv når du mister en mor eller far, så holder troen. Gud kan... Ja, du kan græde. Du kan betvivle. Du kan være bekymret. Men Gud kan stadig give dig en glæde over, at han har reddet dig fra synd. At han har givet dig et evigt liv. Og ser du, Gud han ønsker en relation med dig. Tak fordi I lyttede. Tak Gud, at han har rørt noget i jeres hjerter i dag. Kan I have en dejlig sommer og ferie.